For åbent tæppe hed den spændende kriminalkomedie, som blandt andet havde bragt os til København. Der var en stor, god rolle til min far i den forestilling. En del roller skulle helst besættes med skuespillere, der ikke var alt for kendte af det københavnske teaterpublikum. Man skulle tro, at det var almindelige mennesker, der sad på pladserne omkring en i teateret. Mogens Brandt havde skrevet dette glimrende stykke, som især i denne udgave fik det til at gibbe i folk. Plottet er, at man på scenen går i gang med en kriminalhistorie om en mand, som kommer til at skyde en anden mand, og så pludselig opdager, at der har været en rigtig patron i revolveren. Den anden skuespiller er virkelig død. En regissør kommer frem foran tæppet og fortæller publikum om ulykken, og beder dem blive siddende til politiet indfinder sig. Tilfældigvis er en rigtig kriminalassistent Nielsen i Frederiksberg Teater den aften, og han rejser sig lidt genert fra sin plads i salen, og for åbent tæppe opklares nu i løbet af de næste par timer sagen. Denne Nielsen blev spillet af min far. Jeg så stykket utallige gange og havde det helt skønt ved aften, når jeg så det hop, det gav i fars tilfældige sidemand, sidedame, når han rejste sig. Det skal blive til en film, fandt min far ud af, og forlagde ideen for forfatteren Mogens Brandt og teaterets direktør Knud Rex. De var som en fyr og flamme, men det var en bekostelig affære, som man forspurgte på alle filmselskaberne i Danmark. Ingen var interesseret. Så kom farmand med ideen. Vi laver den selv. På 16 mm film, så koster den det halve, og apparaturet fylder ikke engang det halve, så vi kan optage den i teateret om natten. Alle scenerne med publikum kan vi optage i pauserne af de ordinære forestillinger. Ja, hvorfor ikke? Skuespillerne kunne jo rollerne. Det var forholdsvis let at gå til. Gyserne blev skaffet, manuskriptet blev skrevet, alle aftaler blev gjort, startdato fastlagt, kæmpe arbejde på kort tid. Hvert minut i døgnet, ud over de 2 timer på scenen om aftenen, brugte han ved skrivemaskinen og på møder. En sen nat ringede telefonen på Frydenlund. Far tog den. Undskyld, jeg ringer så sent, Per, det er Knud. Teaterdirektør Rex lød meget nervøs. Jeg har lige haft et telefonopkald, sagde han. Det var en stemme, som kort sagde, hvis der bliver filmet i Frederiksberg Teater, bliver teatret bumpet. Da der havde været en del sabotager og sjalbortager i byen i den sidste tid, blev hele planen selvfølgelig skrinlagt. Et kæmpe arbejde røg på gulvet med et brag, og hvis han ikke havde haft min stærke mor om sig, så var han nok blevet syg. Men takket være hende kom han op på mærkerne igen. Ingen kunne forstå, hvad disse Schalburg-folk kunne have imod, at en teatersucces blev filmatiseret. Så kunne de lige så godt have bombet teateret for at spille stykket hver aften. Det var en gåde for alle implicerede, men selvfølgelig tog man ikke risikere noget, så man måtte bare hurtigt glemme den gode idé med at lave en filmkassesucces ud af forestillingen for mindre end et halvt normalt budget. Mange år efter kom en af min fars venner hjem til ham og fortalte, at han lige havde siddet i en kantine på et kendt filmselskab og hørt nogle berømte filmproducenter grine over en virkelig god gammel historie. Det var dengang en skuespiller havde fundet et Columbus-æg under krigen. Han kunne lave billige film, som måske ville udkonkurrere vores. Så jeg satte mit vækkeur til at ringe kl. 4 om morgenen. Ringede derefter selv til en fuldstændig forvirret teaterdirektør og sagde med barsk stemme, hvis der bliver filmet i Frederiksberg Teater, så bliver teatret bumpet. Mændene om det lille bord i kantinen slog sig på lårene af grin over, at idioterne var hoppet på den limpind. Spørgsmålet er bare, om de mon ikke havde gennemført deres beskidte idé, hvis idioterne havde gennemført deres.